Jesper til Official Top. 1 minut. Nærmest 30 sekunder til Official Top. 30 sekunder. 20 sekunder. Stille. 10 sekunder. Stille. God tid. 5, 4, 3, 2, 1. Oxygen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ja, Jesper, har set den, det er fint. Bare slap af i nakken. Helt ned mod bunden, lige så blødt som det plejer. Ja, det er bare fint, Jesper. Ja, det er fint, Jesper. Bare slap af i nakken. Du nærmer dig 6 minutter her. Du kan bare videre og arbejde lige så stille videre. Rolige tanker. Her lige ved siden af dig. Rolige tanker. Slap af i nakken, Jesper. Hører rigtig fint. Slap af i nakken, Jesper. Sådan, ja. Har den gode hue på her. Vender dig bare lige rundt. Slap af i skuldrene. Tunge skuldre. Tunge skuldre. Ja. Bare ned. Slap af i nakken. Du er på 6,30, så du bliver bare liggende med den ene arm i vandet. Ned med den ene arm igen, Jesper. Jeg er lige ved siden af dig. Ned med den ene arm igen. Giv mig lige et OK-tegn. Ja, det er fint. Slap af i nakken. Giv mig et OK-tegn igen. Ja, det er fint, Jesper. Du kan godt begynde at tage benene lidt ind under, så ved hvor du er henne. Og du bliver bare stående. Slap af i nakken, Jesper. Giv mig lige et OK-tegn lidt langsomt. OK-tegn, det er flot. Du har prøvet det her så mange gange før. Jeg er lige ved siden af dig. Og du slapper af i nakken. Og giver mig et OK-tegn lidt langsomt. Ja, det er godt, Jesper. Du får forbi 7 minutter, så du fortsætter. Nu kører pointene bare ind på tavlen. Du tager lige en 10 trækninger mere. Giv mig et OK-tegn igen. Ja, det er flot. Og et åndedræt mere. Og så hånden op. Hånden op. Okay. Og træk ned igen. En gang til. Den sidste hug. Og så er du. Bare slap af. Jeg er ikke rørt ved nogen mennesker. Bare tag lidt vand. Slap af. Hold munden over vandet. Og lige en hug mere. Hug mere. Lige en sidste. Så slap af i skuldrene, som jeg ser, du skal. Slap af i skuldrene. Fint dyk. Der var det, der var. Det var ikke noget. Nej. Sådan kan det gå. Det var et fuldstændig klart dyk. Yes.